Egentlig, hvad skal man sige, ud fra hvad du siger, så kommer det her spørgsmål op i mit hoved mange gange. Om, om du egentlig er modstander af demokrati, så? Ja, det er jeg. Du er fuld ud modstander af... Ja. Ja. Og hvad, hvad, hvad skal vi så gøre i stedet, hvis der ikke er demokrati? Hvem skal så styre? Jamen, for, først vil jeg øh, sige, hvorfor jeg er modstander af demokrati. Det er sådan ja. det vigtigste. Det er ligesom, jeg mener ikke, at vi to vi har ret til at bestemme, hvad din nabo må, må ryge, må sige, øh, må, må gøre... Vi har ret til at forsvare os imod ham, hvis han angriber os og vores ejendom og gør livet surt for os eller andre i øvrigt. Men det der med, at et flertal kan tage rettigheder fra et mindretal, det mener jeg er en moralsk umulighed. Altså, lad os øh, sige et eksempel. Jeg må ikke stjæle din cykel. Mm. Øhm, øh, og jeg og min ven må heller ikke stjæle din cykel. Heller ikke, selvom vi er flere end dig. Og jeg og min ven og hans fem venner må heller ikke stjæle din cykel. Og sådan fortsætter det lige op til, at jeg og hele Danmark må ikke stjæle din cykel. Lige meget mange love vi vedtager det, så gør et flertal ikke, at man har ændret en moralsk værdi. Altså, man kan ikke give rettigheder til andre, selvom man ikke har det. Altså, jeg må godt give jeg må godt give dig lov til at stjæle min cykel. Altså, så stjæler du den ikke mere, så tager du den mig, fordi jeg har givet dig den. Det må jeg ikke godt, fordi det er min cykel. Men andre kan ikke på dine vegne sige, jamen, I må gerne tage Marks cykel, eller tage halvdelen af hans cykel, eller halvdelen af hans løn. Hmm. Så på den måde er jeg øh, fundamentalt set imod demokrati, fordi jeg ikke mener, at et flertal har ret til at krænke et mindretal. Hmm. Øhm, lige meget, hvor praktisk det så end måtte være. Og så dit næste spørgsmål, det var, men, hvordan, hvordan skal vi så gøre, <laughs> Præcis. Øh, og der er jo... Man kan sige, at det spørgsmål interesserer mig for, og jeg interesserer mig ikke for det. Ja. Øh, fordi, ja, endnu en analogi, så man kan også spørge, hvordan får grimme mænd sex, hvis de ikke må voldtage folk? Og så, hvis man spørger mig om det, så tænker jeg, ja, man kan nok godt finde på nogle metoder, de kunne få sex, uden at de voldtager folk. Men jeg er egentlig pænt ligeglad, at de skal bare lade være med at voldtage folk. Ja. Og jeg, lidt sådan har jeg det også med, med stat og demokrati. og og den slags ting jeg er ikke så nødvendigvis forelsket i hvordan det så skal være. Jeg er bare interesseret i at der ikke bliver begået overgreb på nogen folk. Men du vil selvfølgelig gerne have et svar og det synes jeg også at øh, man lidt fortjener at give når man siger at man er imod demokrati. Jeg er jo for privat ejendomsret for eksempel så. Det er jo hmm. ikke demokrati for eksempel når du går ned til hvad ligger der her? Der ligger der også nogle nettoer i Aalborg. Når du handler med dem på det frie marked, det er jo ikke demokrati, men i løser alligevel nogle problemer. Du får noget med, de får nogle penge. Øh, du har et hus at bo i, det er heller ikke bygget af staten, det er også noget, du har kommet frivilligt <coughs> frem til sammen med nogle andre mennesker. Så jeg mener jo, alt skal foregå på markedsvilkår, altså på, at folk handler med hinanden, interagerer frivilligt med hinanden, ikke at de stemmer sig til hinandens penge og så bygger hospitaler for dem, eller et eller andet for dem. Det er noget, man finder ud af frivilligt og på markedsvilkår, og det er sådan, jeg mener, at verden skulle fungere, også på på lovgivningsområdet, altså. Øh, ligger der en bilka i... Øh, ja, det gør der. Ja, selvfølgelig gør der det. det. <laughs> øh, og dernede i bilka, der har de også nogle regler, der ikke er demokratiske som sådan. Altså, du må ikke stille dig op og lave et gymnastikshow midt, midt på... Øh, det har sikkert sådan et tog et eller andet sted. Ja. Øh, hvis du skal det, så er det sådan noget, du skal aftale med bilkas ledelse... Øhm, så der er nogle regler derinde, og det, der står nogle regler vedtagende, fordi der er nogen, der ejer det, der har sat reglerne. Sådan forestiller man mig også, at verden vil være i øvrigt. Der var nogen, der for eksempel ejede det her, øhm, der var måske en grundejerforening der, der nok i forvejen, hmm. øh, der ejer øh, det her område, du bor i, øh, eller bor på, og de vil så sætte nogle regler, hvor man skyder op vildt op i luften her, herinde, nej, må man øh, have biler, der lægger olie helt vildt, nej må man øh, feste til øh, ud på morgenen øh, tirsdag øh, eller på hverdagsaften. Nej. På den måde vil der opstå regler og love decentralt. Altså ud over, hvad Christians altså, hvis ikke eksisterede, vil der stadigvæk være lov og regler, fordi der er folk på deres egen ejendom, der vil have en interesse i, at tingene foregik på en ordentlig måde. Altså, øh, Jeg tror, at det vil være mere restriktivt, end det vil være i, nu ja. i virkeligheden. Øh, der findes sådan en en privat by over i USA, det er sådan nærmest et indkøbscenter, det er bare en by, Atlantic City eller sådan noget, der må man ikke løbe, du må heller ikke, du må ikke spytte på jorden, du må ikke øh, kaste et stykke tyggummi, mm. så kommer der private vagtfolk efter dig og siger, nej, nej, hvis du skal det her, så skal det ikke være herinde. Så... så Altså, hvad det lyder som om for mig, så lyder det som om at du gerne vil lave sådan nogle, hvad skal man sige, forskellige factions, hvor at der er nogen der ligesom ejer, lad os sige, der er nogen der ejer Fyn, og på Fyn så så er der en der ejer hele Fyn, og så er de mennesker der bor der, de skal indordne sig efter den person der ejer Fyns område. Altså, jeg tror ikke at der er nogen der vil eje hele Fyn. Nej. Øh, men, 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 men men lad os bare okay, så lad os tage et Bornholm som eksempel, lidt mindre ja, område, ja. ikke? Lad os sige der er en der ejer Bornholm, og så kan folk vælge at bosætte sig der, men så er det den der ejer Bornholm der ligesom får lov til at bestemme. Ja reglerne, fordi det er hans område, det er ham, der bestemmer det. I princippet ja. Så vil det sikkert være meget mindre, og det er nogle firmaer, der styrer det i stedet for. Okay. Øhm, men i princippet ja, ejeren sætter reglerne. Det er sådan en meget, meget kort version af det, jeg lige har beskrevet. Men tror du ikke, at mennesker vil, vil blive mere splittet af det her? Altså, vi har vel fået demokrati for, at vi netop kan få en, en mere, et mere samlet land og komme tættere på hinanden, og komme tættere på den her fælles ting, vi er alle sammen. Altså, landegrænser er jo også opfundet, ikke? Altså... Så vi, vi kommer med i fællesskab. Det er vel derfor, at demokrati er blevet opfundet. Jeg ved ikke, om det er lige, at derfor demokrati blev opfundet. Jeg tror i virkeligheden, at mange steder blev demokrati opfundet, så kongen ikke fik hukket hovedet af. Ja, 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 også det, men altså, jeg tænker, at det, det, har i hvert fald været med til at... Er det ikke sådan, at demokrati er blevet opfundet, men det har været med til at, hvad skal man sige... Et samler, ja, samlingspunktet for, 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 os mennesker, ikke? at vi bliver mere samlet, og vi ikke, hvad skal man sige, føler den her uretfærdighed som dengang med kongen, ikke? Øhm, jo, måske, men altså, det er nemt at være... I Danmark, der er vi jo sådan en lille homogen folk stadigvæk. Altså, alle, vi ligner hinanden rigtig meget, og vi, er, altså, vi, vi er ens i øh, både tankemåde og udseende. De fleste af os. Totalt homogen land. Og jeg tror ikke, at... Altså, jeg tror, at sammenhængskraften vil være her, om vi så havde en stat eller ej. Men tage USA for eksempel, der er del med ikke særlig meget sammenhængskraft over hele landet. Altså sådan, der er virkelig nogle mennesker, der absolut afskyer hinanden, selvom de lever under den samme men, statsmagt. Men det er jo det, jeg mener med, at det var det, var det jeg, altså jeg ved godt, at demokrati ikke er opfundet kun for, at man, man samler hinanden, men det var lidt det, der skete over i USA, at der var alle de her forskellige stater, og dem skulle de ligesom samle under et felt, så de alle sammen kunne blive enige, og så kunne det kunne blive større, et større land, i stedet for, at der var, hvad fanden var det under øh, borgerkrigen, der var... Der ja, var der... en, der var, de var i hvert splittet to USA på et tidspunkt, og så ligesom for at samle folk, øh, så er det det her demokratiske, der kommer frem i det, ikke? Og det skaber det her, hvad skal man sige, samlingspunkt og samler mennesker på en eller anden måde. På nogle måder kan det måske gøre det, men på nogle måder tror jeg faktisk også, det kan lave nogle usunde fællesskaber. Altså jeg tror i virkeligheden godt også, det kan skabe noget meget usundt, sådan noget nation nationalisme, der altså sådan noget militaristisk militaristisk nationalisme, der går ud over landegrænserne. Altså, Øh, Hitler samlede også øh, Tyskland for eksempel Det var da, det var da et <laughs> ufærdigt, øh, samlingsprojekt Han havde gang i det her Og Østrig og Anslus, og tjekoslovakiet Og alt muligt, han, hvor han mente, der boede tysker. Altså, det at være samlet Er ikke nødvendigvis kun godt Nej. Øhm, Jeg tror også, det kan skabe Både sådan noget lidt Hitleragtigt øh, Nogle grimme ting Men også det, at hvis man er tvunget til At leve sammen under En statsmagt, som måske halvdelen af folk I halvdelen af tiden hader så skiftes man til at hade hinanden, og så i stedet for at sige, at så kan vi hver for sig, så kan I have det på jeres måde, og, og vi kan have det på vores måde, og så ja. kan vi være gode naboer, så tror jeg også, det at have en stor samlet, altså en bestemmende statsmagt, kan føre til konflikter, fordi der er altid nogen, der føler sig forbigået, trådt over tæerne, eller ikke hørt, eller sådan noget. Så, så personligt vil jeg hellere have det sådan, at så kan man gå hver til sit, og så kan man så bo sammen i de fraktioner, hvor man er. Enige med folk, altså det kan godt være, at I er socialdemokrater herovre, og det kan godt være, at I er nationalkonservativ herovre, og så er vi anarkister øh, i i nord, og I er stalinister i syd. Altså på den måde, så tror jeg faktisk nogle gange, det kan modvirke konflikter, i stedet for, at det er med til at skabe konflikter. Men altså, det kommer nok lidt an på, hvem du spørger. Altså, jeg er, jo, jeg er jo super decentralist. Jeg vil gerne have, at at hele Europa bestod af 1000 Liechtensteins. Altså jo mindre staterne blev, jo bedre. Fordi okay. Så kunne man sådan. Jeg så... er modsat af en globalist. Jeg ja, ja, mod... er modsat af en globalist. Jeg vil gerne ja. have, at man handler sammen, og man øh, kan besøge hinanden og sådan noget. Men det der med verdensregeringen, det kan jeg virkelig ikke lide. Der vil jeg hellere have, at det er så fragmenteret som overhovedet muligt. Så bliver krigen okay. også mindre. Altså dengang i øh, øh, før nationalstaten sådan rigtig øh, blev en ting, der var krige jo bare noget som hermanden og nogle ret få 100 eller tusind mennesker lejede en gang imellem. Det var, der var ikke sådan en masse herre øh, med, altså ligesom 1. og 2. verdenskrig, det har jo været konflikter, der har været utrolig store, fordi at statsmagterne er blevet så store og magtfulde. Øh, men tilbage for mange hundrede år siden, der var krig, det var bare sådan noget, adelen, de lejede, altså det, det, det var ikke en masse totalkrig, der sådan ødelagde alt og lagde alt i ruiner. Øh, og jeg ville hellere have det setup, end jeg vil have frygten for, at ting går virkelig, virkelig galt, for det gør det, hvis de er meget centraliserede.